Hej og velkommen til en ny video. I dag skal vi simpelthen spille Wild West. I kender nok. Og det er min første video på min kanal, så husk at like, subscribe, eller subscribe i hvert fald. Det vil i hvert fald støtte min kanal, og så kan jeg se, hvornår der kommer nye videoer. Og det vil så også støtte mig, så ja, så kan jeg se, hvornår der kommer nye videoer ud. Så ja. Men jeg skal spille med en af mine venner. Han er vist ikke lige kommet ind endnu, så ja. Jeg tænker bare lige Jo, jeg er inde, og goddag til Lukas kanal. Yes, han er inde nu. Så min videre. Ja, for helvede! Men video går også ud på i dag, at vi skal kidnappe nogen, lave måske lidt røveri, og så lave nogle røverier, og sådan lidt, bare lidt af hvert, så det skal være sådan lidt en hyggelok, kan man sige. Ja. Hvor er du henne, Silas? Jeg har lige dræbt ham, der har lige dræbt mig. Men hvor er du henne? Jeg er inde ved sådan en hvad hedder det? Så jeg blev bare en død en.